Hej og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag der er vi stukket til Frederikssund Bike Park. Det er Danny, vi skal køre med. Han ejer MTB Joytracks, som har lavet den her bike park. Der er 3 sektioner. Der er den store hop-sektion, som I kan se omme bag ved mig her forhåbentlig. Modsat den, altså den anden retning, lidt længere oppe, der er noget tilsvarende flow, bare med mindre hop. Og så er der en lille sektion med 3 drops. Et, der kigger en lille smule, et helt begyndervenligt hop, og så et medium size drop. Og der er altså bare virkelig noget for alle niveauer. Vi skal rundt og se det hele. Jeg filmer det her efter vi har kørt, og jeg kan godt afsløre, at det er virkelig en svedig bane. I dag er der østenvind, det vil sige, at de store hop heromme, de har altså modvind. Jeg har taget min Evil Offering, som jo er en trailcykel med 140-150 mm vandring med. Og jeg vil sige, den har gjort det super godt. Men Danny han var altså på en dirt jumper. Og banen her er altså bygget til at kunne køre super fint på alle slags cykler. Og jeg vil sige, mindre vandring er bedre. Altså jeg tror, Danny havde nemmere ved at holde farten igennem det, end jeg havde med store downhill-dæk og trailcykelvandring. Men man kan altså sagtens, og som I kunne se, så fik jeg også lige lavet et godt case på et af hipsene. Så der er det jo meget rart, at man har lidt vandring, så man skåner anklerne. Men jeg synes bare, vi skal hoppe ud i det. Vi er startet med at køre den her mere begyndervenlige sektion med den lille flowbane, og så bevægede vi os lidt ind på det store heromme bagved. Som altid skal jeg lyde en stor tak til 29 Bikes Up, der støtter mig og YouTube-kanalen her, og så en kæmpe stor tak til Danny, der har lagt mega meget arbejde og kærlighed i at få den her bane på plads. Helt sikkert. Lad os prøve det. Der er medvind på den her. Tårer i øjnene af vinden. Okay, jeg troede det var et meget større område. Ja, nej, det er det ikke. Men kæft, det ruller lækkert det der. Ja, og det her ruller altså lige så lækkert, når du ikke har modvind. Du kan jo godt mærke, jeg kan ikke løbe fra, jeg kommer fra BMX og forcross, og så de her lidt større hop, jeg laver, er jo også min downhill-stemme, der heller ikke kan lade være med at snakke og sige, vi skal også have lidt af den følelse. Så det er lige præcis noget, jeg rigtig godt kan lide. Det er et mix af det hele. Og som du også fornemmer på vej hernede af, så ligger der sådan en skæve kigger. Ja, der var mange muligheder i det. Ja, og jeg kan heller ikke finde ud af at bygge et hop, der kun kan én ting. Fordi jeg ved bare, og det ved du selv, fra dreng, ikke? Man keder sig med det samme. Ja. Hvad gør vi nu? Og ungerne udvikler sig jo på en dag. Lad os prøve. Ja. Nu har vi lige snedet os ned og kigget på de lidt større hop her. Når man er kommet rundt fra startflow-sektionen, så svinger man 180 grader herop. Og så det her altså det første hip, man rammer. Vi kan lige prøve at se det, hvordan det ser ud, når man vil køre ud over det her. Det er altså rimelig decent size, og det hipper faktisk pænt meget, synes jeg. Jeg synes lige, vi skal have lidt billeder af størrelsen her. Fordi også faktisk, når man hænger der, og det er rent 7 meter. Lad os tage et lap til. Det er the local crew, det der. Det er the local crew. Men hvis vi lige skal tage noget session på det her bagefter, så vil jeg bare starte herfra, så man lige har, så man ikke når at blive kørt for træt. For man kan sagtens træde den op her, og så lige få hoppet de der skæve ude i siden. Skal vi prøve den? Den virker jo meget god nu. Ja, lige nu er den meget god. Skal vi gøre det? Lige prøve at tage den første ud til venstre. Så er det blevet tid til at få lidt luft på.
Jeg kom helt kort på den sidste af dem. Okay, ej, jeg tænkte det. Ja, der skete ikke noget. Det var godt. Jeg var i tvivl om, du ville gøre det eller ikke gøre det. Ej, jeg ville faktisk Men jeg skal bare lige et tungere gear, så havde jeg kunne jogge den. Jeg tror, den går et stykke med vind i dag, at chiller dernede af, og så på step up, step down, så begynder vi at accelerere der. Okay. Er det okay? Lad os prøve. Hold lidt fart. Ja. Vi chiller ned mod det store hip. Nice! Meget bedre. Meget bedre. Jeg elsker, når man clear hoppene. Ja, men det skal man jo. Vi chiller ned på det store hip igen. Jeg har også en foran Og så skal den altså bare til at have lidt fart på. Hey! Der er mange muligheder i det. Ja, det er der. Ej, det er dejligt at have en at lege med. Den der igen. Jeg er helt vild med den. Jeg synes, den er voldfed. Så hvis du prøver, når vi hopper den, så kommer der den der dobbelt bagefter. Ja. Lav en. Ja. Man kan rulle den eller doble den. Og så kan man hoppe den her ude. Ja. Eller tage kassen, ikke? Ja. Den er meget sjov, synes jeg, ved i dag med vind, men så hop fra kassen. Ud til den roller, der ligger nu. Der er langt, er der ikke det? Nej, det er okay. Jeg kan ikke lige helt se det for mig. Nej. Men lad os prøve. Chiller. Vi chiller starten. Jeg forstår. Jeg troede, du ville hoppe fra afsættet ned i den. Så tænkte jeg, der er jo fucking langt. Men det er den Sixten, han har lavet. Okay. Der er langt. Sixten har taget den fra afsættet til rolleren. Ja. Med den modvind, vi måske har i dag, den havde han som medvind. Det er ikke fordi, han havde meget, men lidt. Der skal trækkes. Der skal trækkes. Det gør man kun på dage med slibskår over 90. Det er mor. Ja. Vi skal lige have stoppet ham. Nej, det var ikke Atlas. I hopper helt i bunden. Det var ikke Atlas. Var det Louis eller hvad? Det er sgu meget sjovt. Okay, så er det altså blevet tid til at takke af fra Frederikssund Bike Park i dag. Tusind tak til Danny for at vise mig rundt på hans bane og fortælle om al kærligheden, der er lagt i den her bane, fordi det synes jeg var meget, meget tydeligt, når man snakkede med Danny, at han er sindssygt kvalitetsbevidst, der er tænkt over samtlige små detaljer.
han har bygget, så begyndere og øde kan have det sjovt det samme sted. Han har selv små børn og gik meget op i, at han kan tage herover og køre den samme bane som hans 4-årige dreng. Fordi at den 4-årige dreng kan rulle stille og roligt ned i midten, og så kan han køre bagefter og ligge og transfer de her store hips. Så det er jo sindssygt nice, synes jeg. Det kan jeg godt lide som børnefar, at det er det, der gør det nemmere at komme ud, hvis man kan tage sin unge med. Og ellers så bare generelt det her med, at der er virkelig, virkelig tænkt over detaljen for transitionerne, på at der skal være muligheder. Der er virkelig, virkelig mange forskellige muligheder for at køre det her, fordi du kan ligge og transfer den ene og den anden. Man kan sætte mange forskellige linjer igennem. Der er mange rollers, du kan ligge man i, eller steder du kan nosebunke, og der er rigtig, rigtig mange muligheder i det. Og så en fed drop-sektion, som jo bare er rigtig godt til at lære. Du kan lære alle de skills, du skal bruge i en udlands bikepark, udover rough rødder selvfølgelig. Men alt, hvad du skal bruge til en flow bikepark, det kan du sgu øve her. Og så kan du komme sikkert til Vallåsen eller sikkert til Frankrig og køre deres flowspor, hvis du har øvet dig her. Så vi har set et kæmpe hold af DMK i dag her. Jeg ved ikke, hvad er det, 20-30 mand eller sådan noget. Der er små rødder, der er hissige centers. Vi har set det hele bare på en helt almindelig søndag her. Så det synes jeg, jeg må sige til Danny, at det er et kæmpe kvalitetsstempel. Super godt arbejde, Danny. Hvis I synes, det er fedt, så må I endelig like og subscribe og give en kommentar og så videre. Det hjælper, det feeder YouTubes algoritmus, så der er flere, der kan få glæde af videoen, så vil den vise videoen til andre. Så de kan få muligheden for at klikke den, eller i hvert fald se, at den er kommet ud. Og ellers så bare se og skubbe til Frederikssund Bikepark og få prøvet det her. Det kører i alt slags vejr, fordi at det dræner sindssygt godt. Der er lagt god dræn og et godt toplag, så det skulle gerne kunne køre hele året rundt. Hvis der er sne, skal du nok lige have en kost med, og hvis der er meget vestenvind, eller østenvind, så skal du ikke regne med at køre bundsektionen. Tusind tak fordi I har set med.